Okay, hvad så YouTube? Vi er i gang med et AVP-map. Og min gæst må gerne sige hej. Hallo? Hallo, sorry. Hvad er det så spændt af det her spil? Og så går det i gang med at kigge. Kom nu frem. Fuck. Kom nu frem. Fuck! Hvad synes du om en AVP? Det er god nok. Så starter vi igen. Hvad synes I alle sammen om en AVP? Er den ikke fucking nice? AVP er sgu den bedste sniper af alle. Nej, jeg har bare et skin til den. Jeg tror godt, du er den eneste, der er left. Fuck! Hello, kan du hjælpe? Der skulle ikke noget hjælp. Okay, det her det er min allerførste Counter-Strike Lovodovative. Hvor jeg sådan spiller lidt Counter-Strike Lovodovative. Med det sagde jeg også. Med nogle af mine venner. Nej, Sandra, nu stopper du. Hvad så gamer anden? Kan du godt lide det? Nej, det er perfekt. Du kan sende en link til min kanal. Jamen det kommer der til. Det kommer der til. Så fik jeg hævn. Ikke så langt til. Og der fik du så hævn. Oh shit. Alright, men det var lige en dårlig runde. Det kunne jeg godt se for mig selv. Seriøst, hvad din hold der? Ja, det gjorde du sgu da. Nice. Hvorfor er du en mere end os? Det er jeg ikke. Fuck dig, Sander. Det er jeg altså ikke. Fuck! Nej. Det var ikke engang mig, der nakkede dig der. Det var en bot. Ja, det var to bots. Så kunne der bare ikke, der er en skid. Nå, der var du. Shit. Hold kæft, jeg fik det der. Men YouTube undskyld, jeg slår ikke snakker så meget, men det burde jeg sådan koncentrere mig lidt. Ja, det gør jeg begge to. Det er fucking sygt, det her. Kæft, det er faktisk fået banen her. Men YouTube, jeg traded den her AVP her for nogen. Pis! Men jeg kommer ikke til sådan at lave kasseåbning og alt det der. Det gider ikke så meget. Jeg vil virkelig gerne have åbnet nogle kasse, men jeg har ikke en skid til. Jeg har et par ikke kampe til mit våben. Du fik mig skadet ned på fucking lidt. Okay, det er jo godt nok vildt. Det er dejligt nok, jeg kan lidt. Men sniper kan just min, kan ikke meget, kan lidt. Og jeg aner godt, at man løber hurtigt sådan med en kniv i hånden. Ja, det ved jeg godt. Og det er godt.
Nej, det har du ikke, men det var der en bot. Yes! Bitch! Men vi vandt alligevel. Så jeg skal komme over på 10. Ja, vil du holde nu? Ja. Nu har du en bot mere med dig. Yay. Af dine penge. Glad for. Dine penge er... Hvorfor sidder jeg fast på en mand? Ikke fair. Det er ikke fair. Hvor er du derhen? Når du er deroppe. Bare tro mig, du bliver dræbt lige på stedet. Det kommer til at gå hurtigere og øse. Tak! Nej! Ej, ja, det hedder no scope. Ja, sorry. Jeg glemmer. Hold kæft, det er bare vildt, det der. Hvad fanden er du henne? Spørger os dig om. Du mangler en. Nej! Lægger du en? Nej, overhovedet ikke. Godt, på grund af dine penge var lige oppe at stige lidt. Men det kan så på grund af, at I lige vandt, så er det godt også ned nu. What? Jeg havde da mit fucking name på ham der. Okay. Jeg kan sige noget med, at din bots gjorde hele jobbet næsten. Ej, jeg tror, jeg dræbte en. Så dræbte botsene mange flere. Hvorfor vidste jeg ikke bare, du så var der? Var det dig, der sad på det der tårn der? Og bare... Jeg stod deroppe, det stod der, jeg spawnede op, så jeg ikke skulle blive der, tænkte jeg. Mm, Jeg stod, for der er bedst skin. du var lucky, mand, at jeg ikke lige fik det der. Hvorfor skal du bare så camp? Jeg gør heller ikke jeg gemmer bag en container. Jamen, så camper du også der. Ja, okay, ja. Det er så lort på det kig. Jeg havde sådan fucking godt aim der. Fuck! Det er så første gang, jeg døde. Det er så første gang, jeg døde. Det var. Ja. Du havde også gemt dig bag ved din bots virkelig meget, ikke for lige noget. Ja, det. Woo! Jeg ved ikke, at det var dig, der var deroppe. Ja, det er det. Du sidder og skyder med en AVP, som jo bliver en idiot. Ja, det er ikke så rundt. Det nej.